chefredaktør Jens Jonathan Steens afviser, at møderne bliver brugt til at koordinere mellem S og Q, og mener ikke, at hans deltagelse i dem skulle kunne sætte spørgsmålstegn ved netavisens uafhængighed. Foto, Liselotte Sabro af citathistorie, information der er ikke noget samarbejde mellem Socialdemokratiet og netavisen Pir, hverken formelt eller uformelt. Det har både partiets pressechef og partisekretær samt mediets chefredaktør gjort meget klart, efter at Venstre i løbet af foråret har beskyldt Pir for at være en forlænget arm for Socialdemokratiet. Men nu viser det sig, at Pirs chefredaktør, Jens Jonathan Steens, flere gange har deltaget i den socialdemokratiske kommunikationsafdelings mandagsmøder på Christiansborg. Det skriver Dagbladet Information. Ifølge avisens oplysninger drøftes der på disse afdelingsmøder normalt spørgsmål om ugens pressehåndtering, indhold til partiets profiler på de sociale medier, timing for Socialdemokratiets egne udmeldinger og lignende. Professor Mara Gørsten fra Roskilde Universitet, der forsker i samspillet mellem journalistik og politik, mener, det er problematisk for en chefredaktør for et erklæret uafhængigt medie at gå til møder i et partis kommunikationsafdeling. Det indtryk, man kan få, er, at han på en eller anden måde kan være med til at understøtte partiets kommunikation i det medie, han nu er chefredaktør for. At det er for at koordinere, hvad de laver. Det er selvfølgelig problematisk, siger han. Venstres politiske ordfører Britt Bager kalder det dybt problematisk, at Jens Jonathan Steens har deltaget i afdelingsmøder i Socialdemokratiet. Jeg synes, det viser, at der ikke er nogen som helst uafhængighed i PIV, siger hun. Og hvis Socialdemokratiet dækker over, at PIV ikke er varedeklareret, så har de et problem. Oplysningerne om møderne har information fra en anonym kilde i Socialdemokratiet. Adspurgt af avisen om Jens Jonathan Steens deltagelse i kommunikationsafdelingens møder, efterspørger Socialdemokratiet først dokumentation for den påstand, men erkender senere, at chefredaktøren har siddet med ved afdelingsmøder. I en mail til Information skriver partiet, at Jens Jonathan Steens blandt andet har holdt oplæg om netavisens arbejde. Partiet har ikke ønsket at svare på, hvor mange gange og hvornår Jens Jonathan Steens har deltaget i afdelingsmøderne, hvad han har lavet ud over at holde oplæg, og hvordan mødeaktiviteten harmonerer med påstanden om, at der intet samarbejde er mellem S og PIV. PIVs chefredaktør Jens Jonathan Steens siger, at det sagtens kan passe, at han har deltaget i de pågældende møder. Han forklarer, at han ikke kan huske, hvor mange gange han har deltaget i møder i forlængelse af den der kommunikationsafdeling, men siger, at det måske er en 3-4 gange. Det er noget, han gør for at være orienteret om, hvad der foregår på Christiansborg og få insideroplysninger, forklarer han. Hvad der bliver snakket om på møderne, ønsker han ikke at oplyse. Møderne er fortrolige, siger han, og omfattet af kildebeskyttelse. Han afviser dog, at møderne bliver brugt til at koordinere mellem S og Q, og mener ikke, at hans deltagelse i dem skulle kunne sætte spørgsmålstegn ved netavisens uafhængighed. Han henviser til, at det blandt Christiansborg-journalister er almindeligt at holde uformelle møder med politikere og embedsmænd. Det er noget, jeg gør løbende og ser som en helt naturlig del af vores arbejde, siger Jens Jonathan Steens til Information. Ifølge DRS politiske korrespondent Christine Korsen er det ikke almindeligt, at journalister sidder med ved afdelingsmøder i partiernes kommunikationsafdelinger. Jeg har arbejdet 25 år som politisk journalist og har aldrig deltaget i interne møder i et parti. Det er bestemt ikke noget, vi gør på DR,
og jeg har heller aldrig hørt om andre uafhængige medier, der går til interne møder i partierne, siger hun til Information.